kaffe, der det... Ja, det er uha, da. Der været fremme med nogle røster om, at ungdommen jo ikke er, hvad den har været. Og der kan vi jo helt sikkert sige, at det har den aldrig været. Det handler ikke andet om at kræve mentalitet og sådan noget der, men man skal selv. Jeg tror nu, at jeg mærker, at der blandt de unge, i hvert fald dem, der sådan er, hvad skal vi sige, lidt fremme i skoene, der er der egentlig en god vilje til, at vi yder en indsats. Så jeg er ikke så pessimistisk, hvad det angår. Men altså, det er jo rigtigt nok, det der med forkælelsen og ansvar, som vi snakker om. Men derfor vil jeg gerne indføre en lille skolesang, der bare består af én linje her på stedet. Og den ene linje, den er snuppet fra en gammel nordisk kæmpevise. Og den kommer her, så når jeg har sunget den, vil jeg gerne have I med til at gentage den. Den skal I jo komme om, at vi skal selv gøre noget ved vores situation. Og det har Mette Frederiksen andre også sagt, at det er jo jeres generation, det er I jo vant til, så det er jo ikke fremme for jer. Men derfor kan vi godt se hinanden i øjnene og minde os på det. Vi må selv gøre noget, vi må yde en indsats, det er det, der skal til. Visen, jeg prøver lige at synge mig ind på den. Den er jadalæja, så kommer linjen. Skal føre vores runer, om ikke vi det selv må. Hvem skal føre vores runer, om ikke vi det selv må? Skål! Og vi skal omvise til de rejse.
rejse fra hans ro, rejser han sig. De kigger efter bunden og stadig sig. Og nissen nissefar, han er en lille hissebrok, og med sin krop, han gør et hop, da han går katten med sin lukke brøller. Og da den kommer, skal det nok blive stort, vi må alle rokkerne så hårdt. Og så er der i en sæt fuld af blik, og lad kris og lad fedt. I har ikke lavet så meget op på, jo det er en anonym ridset ramt, det er ikke samme som sidste år. Men til gengæld skal der være mandel i hver skål. Når I finder den, så vil jeg gerne have set den, jeg vil ikke have. Jeg vil bare se den, og den skal være helt den, I kom med. Og dem, der er lidt med fra sidste år, det går ikke, fordi de er farvet i år. Typisk. Og lidt baske. Spanien, og den solvarme jord. Og så kommer vi med et savblad. Søren Bramfeldts lærersang. Det kender vi jo godt, når vi kommer til Omfødet, hvor vi synger det med fra en lille kære. Og nu går morgen gennem København, fra Sjernveje op til Paris. Nu var solen gule og mag, i hver syvende regnet tids. Til dig,
Du som står med hjertet.
jeg synge for min hjertes skyld. Flyvende malen flyv til min ven, og der hvor jeg altid ønsker mig hen, så står med hjertet hjem. Jeg synge for min hjertes skyld. Se rosen så rød er vores symbol. På Bjarkes vej der, fordi der havde vi jo fri at sende på hjørnen, skraldemanden. Og det var de firkantede kasser med lov på. Ja, de kom jo bare ind i haven og hentede den firkantede kasse. Og så smed vi bare den op over skulderen, og så gik ud og så læsede de den over i den åbne lad. Der var ikke så meget der med kontrol og arbejdstilsyn. Det er man siger sammen med de også. Det går stærkt. Vi fire raske svende, vi har det ædle kald at bære andres byrder og fjerne deres skrald. Ja, nogen finder lykke, når andre finder guld. Men vi må bare slæbe, når bøtten den er fuld. En skraldemand tager skralden, og kan han stå op. Og han må holde bøtten, selvom den har fået top. Det er ikke bare jo luft i det job, som vi har valgt. Blot det giver lidt slender, kan man vende sig til alt. Det hænder, at vi spiller af den store overflod. På trinnet eller på trappen, lige der hvor bøtten stod. Så bliver der stor ballade, og vi har det rette svar. Der spilles, hvor der handles, tabte vi lige en cigar. En skralde, han tager skralde, hvad kan han tage op? Og han må holde bøtten, så den har fået top. Hvad blot det giver lidt slander, kan man vende sig til alt. Og min far, han er også skraldemand, han tager en tørn på skift. Han fyldte 80 forleden, samme dag som han blev gift. Det er sjældent, sagde pastoren, at man ser en sådan gom. Hvor den gamle gik på hænder, da han hen til kirken kom. Et skraldemand tager skralde, hvad fanden han står. Men når blot det giver lidt smander, kan man vende sig til alt. Se, når jeg får læst på vognen, så skynder jeg mig hjem. Forleden havde jeg særligt travlt og glemte nummer 5. Så kom fru Hansen med sin spand og sagde, håb, tag og stop. De glemte mig, og det plads til mere, jeg hop du bare op. En skrald, tag skrald. En søndag midt i våren drog soldaten ud. Han rejste med sorg fra sin unge brud. Han måtte afsted på deres bryllupsdag for at tjene sin konge, sit land og sit flag. Maria er hjemme og venter på brev. Det kommer, og hun læser de ord, han skrev. Det er svært for mig at være imens pænens træ. Det
betrælsomt og bedrøveligt og nu kvæle mig. Hjem igen til den gamle gård. I tjenesten sker der meget, han ikke forstår. Til alt hvad han har lyst til, for han ikke er lov. Han længes hjem til marken og den blanke plov. Så står han og drømmer på den lange vagt. På den sergeant, der kommer, giver han ikke ret. Så kommer han i spjældet, og en tid er lang. Nu sidder han bag træmmerne og synger denne sang. Det var det. Og vi er ikke kun og glor.